Jeg ved, at rigtig mange af jer sidder med fuldstændig de samme frustrationer, som jeg gør, nemlig at mine elever de snyder med kunstig intelligens, og så smider deres aflevering ind i en chatbot, og så afleverer de det. Det er ikke noget, de gør for at være onde, det er ikke noget, de gør for at være dumme mod mig, det er noget, de gør af mange forskellige årsager. Det er ikke det, vi skal snakke om i dag, men det, vi skal snakke om i dag, det er, hvad kan vi så gøre for at imødekomme, eller måske helt undgå, at eleverne de snyder med kunstig intelligens? Det vi skal kigge på, det er sådan nogle af de her chatbot-checker, kan man sige. Eller AI-detectors, som de også hedder. Vi kommer til at kigge på to forskellige. Vi kommer til at kigge på den, der hedder Quillbot. Og så kommer vi til at kigge på en, som hedder ZeroGPT. De kan begge to noget. En af dem, altså det er ikke altid, de fanger det samme, kan man sige. Så det er, det kan være rigtig fint at have begge to i sit arsenal. Jeg tænker, det første jeg lige vil sige, det er, jeg synes ikke, det her det kan stå alene. Altså, at du bruger en detektor, kan ikke umiddelbart bare være nok til, at du kan sige til eleven, du har snydt. Selvfølgelig kan man sige, bonger den ud med 100%, så kan du selvfølgelig nok godt sige, det virker rigtig meget til, at du har snydt, kombineret med min egen følelse, så antager jeg, at du har brugt kunstig intelligens. Men vi må ikke bare lade den stå alene. Vi kan ikke bare anklage eleven, og så arbejder vi videre med det. Vi er nødt til at have samtalen med eleven, altså have samtalen, inden de skriver opgaven om, at det her det er et øverum, du får ikke karakter for det eventuelt. Det her det er ikke noget, jeg dømmer dig på som sådan. Det her det er noget, du skal bruge til at blive bedre. Karakteren bliver måske givet på baggrund af noget helt andet. Tag en samtale med dem om, at de jo ikke skuffer dig, men at det er dem, det ligesom går ud over. Og efterfølgende, hvis de har snydt, jamen, så tag en samtale med dem om, hvordan kan du så se, at det er kunstig intelligens, og snakke med dem om, hvad kan vi gøre fremadrettet for, at du ikke bruger kunstig intelligens. Og den samtale kommer man til at have mange gange. Og jeg tror også sådan helt grundlæggende på, at nogen, selvom de har brugt kunstig intelligens, vil benægte det, og andre vil faktisk nogle gange komme til at lægge sig lidt tæt op af kunstig intelligens i deres opgaver, simpelthen fordi de har læst så meget kunstig intelligens skrevet, at de nogle gange kommer til at formulere sig lidt meget som om, at de selv er kunstig intelligens. Men det er typisk de gode, der gør det. Men lad os prøve at kigge lidt på, hvad den her den kan. Altså Quillbot, som den hedder, den har mange forskellige ting. Men vi vil gerne bruge den her AI-detektor. Og når vi klikker herind, jamen, så ser det ret simpelt ud. Jeg har et par tekster, jeg lige vil prøve, og så ser vi, hvad den gør. Vi hopper sådan lidt frem og tilbage imellem dem. Det første, det er på dansk. Og det er den ikke så god til. Det kan godt sige, at det kan Quillbotten ikke. Quillbotten kan ikke køre på dansk. Det er noget, jeg har fået skrevet med kunstig intelligens. Og det kan den simpelthen ikke. Så det skal vi være opmærksom på, når vi bruger Quillbot, at den kan altså ikke finde ud af at svare på dansk. Så lad os prøve at se, hvordan den så klarer sig på engelsk. Og jeg har nogle afsnit her, som jeg tænker, vi lige vil prøve at smide ind i den. Det første afsnit, jeg gerne vil smide ind, det har jeg egentlig en klar fornemmelse af, at det er menneskeskrevet. Så lad os prøve at se, hvad den siger til det. Og den siger så, at starten her er AI-genereret, virker det til, slutningen er menneskegenereret. Og det kan sagtens tænkes, at det er rigtigt. Men den reagerer i hvert fald på starten her og siger, at det her det virker AI-skrevet. Vi kan prøve at gå herover og se, hvad den herover den så siger. Og den siger jo så, at det er 0% AI-genereret. Og det kan jo være et problem, hvis du er vant til at bruge den ene eller den anden, at den ene siger, at det er lidt AI, og den anden siger, at det er 0 AI. Og det her, hvor ens egen fornemmelse, tænker jeg, også ligesom skal komme ind. Vi kan prøve at tage et nyt afsnit fra den samme aflevering her, hvor vi kan sætte den ind i den her. Og så trykker vi Analyze igen, og den siger så 44% af den her tekst er AI-genereret. Og der kan vi prøve at sætte den ind herover, og så ser vi, at den siger 0%. Så det vil altså sige, før der sagde den anden 0%, og den her, den sagde 50%. Lad os prøve at tage afslutningen på det her dokument også. Og det her, jeg har egentlig en ret klar fornemmelse af, at det her, den sidste del af den her aflevering er AI-genereret.
Lad os prøve at se, hvad den her så siger. Den siger så 0% til slutningen her. Og lad os prøve at se, hvad... så prøver lige at få markeret det her. Sådan der. Vi prøver lige at se, hvad den her den siger. Den siger så 59, så næsten 60% er AI genereret. Jeg har lige våget den påstand, at det her afsnit er 100% AI genereret, men det er så, hvad det er. Men det vil sige, at den her, den siger 0%, den her, den siger 60%. Og det er der, vores problem det ligger i forhold til at bruge de her AI-detektors i vores arbejde. Der, jamen, vi kan simpelthen ikke med god samvittighed sige, om den ene eller den anden har ret. Fordi det ved vi faktisk dybest set intet som helst om. Det man selvfølgelig kan sige, der kommer ind i det, og det er jo, det synes jeg, det er ret væsentligt. Nu finder jeg lige et afsnit mere her, som jeg egentlig tænkte, der også var AI-genereret, men som jeg også får forskellige resultater på, når jeg sætter den ind. Men sådan noget, som bonger ud for mig, det er sådan noget som det der, altså at der står et semikolon. Jeg har da aldrig nogensinde i mit liv som underviser været ude for, at elever de bruger semikolon. Især ikke med mindre det er elever, der er på et mega avanceret niveau, men selv der gør de det ikke. Og nu prøver jeg lige at trykke Analyze den her, for så siger den lige pludselig 0%. Og det irriterer mig, fordi jeg har en helt klar fornemmelse af, at det er AI-genereret. Og nu kan vi prøve at sætte den ind i den her over. Så det vil sige, og den siger også, at det er human written, ikke? Og spørgsmålet er selvfølgelig, jamen er det fordi, at eleven er kommet på et avanceret niveau, at eleven bruger semikolon? Eller er det fordi, at der er brugt en chatbot? Og lige så længe, at de her chatbot, eller de her AI-detektors, de ikke er mere avancerede, jamen så er vores problem, og så kan vi jo ikke basere vores overbevisning på det. Vi er nødt til at have en mavefornemmelse, der siger os, jeg tror, det her det er AI-genereret, men vi er også nødt til måske at have noget til at bakke det op. Og hvis ikke vi kan finde noget til at bakke det op, så er vi måske også nødt til at sige, okay, så er der måske ikke så meget i det. Men i hvert fald, bruger man nu den her ZeroGPT, og bruger man nu Quillbots AI Content Detector, og bruger dem sådan lidt på samme tid, jamen så har du i hvert fald en sådan nogenlunde grund til at tro, at det du har fået genereret, at det er, hvad skal man sige, at det som du har spurgt den om, at det også kommer til at passe. Men lad os lige prøve, nu går vi lige ind i, bare for nemhedens skyld her, så går vi lige ind og prøver at få indsat det her, som jeg havde skrevet på dansk herover til engelsk. Så prøver vi lige at se, hvordan de er. For det her, det er jo 100% AI skrevet. Det ved jeg, fordi jeg har selv skrevet det. Og jeg stiller lige det der, og så siger vi lige Analyze igen. Og den reagerer så på, okay, det her, det er 100% AI skrevet. Så hver gang der ikke har været et menneske sådan in the loop, jamen så reagerer den på det. Og så siger den, okay, det her, det er i hvert fald AI-genereret. Og den siger så, at den her tekst, den er 100% menneskeskrevet, ikke? Og jeg ved, at den er skrevet med chatbot, fordi det er mig selv, der har lavet den med en chatbot. Og igen, lige så længe der er så meget usikkerhed, så kan vi nok ikke rigtig bruge dem. Men når den ene bonger ud og siger 100%, så er det nok, fordi der er et eller andet i det. Godt, det var det, jeg havde for den her gang. Jeg ved ikke, om det nødvendigvis giver så meget svar på, hvordan vi kan stoppe snyd med kunstig intelligens, fordi jeg tror, svaret er, at der ligger enormt meget arbejde i det. Både før, altså tage snakken med eleverne om, hvorfor de bruger kunstig intelligens, og lære dem, hvad de kan bruge kunstig intelligens til, uden at snyde. For det er jo det, vi gerne vil have. Vi vil gerne have, hvis de bruger kunstig intelligens, at de så bruger det uden at snyde. Og punkt 2, vi vil også virkelig gerne, eller vi er også nødt til at tage snakken med dem efterfølgende, og sige, at jeg får en AI-vibe ud fra det her. Hvis du ikke har brugt kunstig intelligens, så skal vi tage en snak om, hvad vi kan gøre for at gøre dit sprog mindre AI-ish på en eller anden måde, ikke? Men jeg håber, at det her det var en video, du kunne bruge til noget. Jeg håber, at det her at det har gjort dig lidt klogere på, hvad man kan gøre for at have noget data til ligesom at bakke ind op, selvom igen, at det stadigvæk er på et ret besværligt niveau. Så hvad kan vi gøre for at undgå snyd? Tag snakken med eleverne. Vi kan have noget data som det her til at bakke det op, hvis det kan hjælpe med at bakke os op. Og ellers så, ja, træn eleverne i at bruge det rigtigt. Tag snakken med eleverne.
Tak fordi du så med i den her video. Husk at give den en tommelfinger op, hvis du kunne bruge det, og husk at subscribe på kanalen. Og så ses vi igen i den næste video.